vi startede. Man måtte gerne filme naturen, fordi det betyder, at man er glad for natur. Hvad er det, gældtyver? Og hvad er det, der befinder sig derhenne? Hvad? Hvad er det? Hvad Er det et dyr? Ja. Et får. Et flot lille får, der bare spiser løs. Se den her, der gør. Den her natur, det er hej. Og ved du, hvad der er natur? Har du set dem deroppe, eller hvad? Alle foran der. Det skal I folken se. Ja. Har I set det? Masser af dyr. Hold det muligt. Det er virkelig fedt, det er. Der er ligesom alle dem der dyr, der bare sådan er i denne sande natur. Og herinde, der har vi så... Jamen, vi må ikke gå derind. Det kan jeg se, der er låst af. Og Benjamin, du kan se her. Pas på, der ikke er noget glas, ikke også? Jeg ved ikke, hvor han er. Han er ham grisen. Det må jo være der et eller andet sted, han må. Jeg ser Joffes. Se der lys, der lyser sammen vinduet. Og se, så har vi et får der. Skal vi gå op til de andre får? Fordi, prøv lige se, hvis du kan se derovre. Ja, som I kan se folken, så hvem var det, der grundlagde det her sted? Jeg ved ikke, hvem der grundlagde det. Så kan vi... Hvad mener du? Han har sådan en kæmpe rød prik lige midt i panden. Har jeg? Har du et myggstik? Hvad er der i det? Det er bare rød og hæve. Det var nok der, hvor det var, jeg kom til at dunke mit hoved ned i bordet. Aner det ikke, det kom jeg bare til, jeg gjorde. Jeg skulle nå et eller andet, men så dunkede jeg mit hoved ned i bordet, jeg gjorde. Så jeg sådan bare lige lidt blod i hovedet. Ej, du har ikke blod, du har ikke noget sår. Så vi kan se folken. Og så befinder vi os lige nu i et sted, hvor der er masser af dyr. Som I kan se, så det her er et sted, hvor det er, at alle får, de må gå der. Der er også geder og nogle steder er der først også heste, men jeg ved ikke bare ikke hvor. Ja. Hvis vi skal spole tættere på, så gør vi det. Så vi kan se derhen. Så er de der. Og der er et hus. Og der har vi så en Benjamin og en mor. Men jeg må huske, jeg må ikke gå ved hegnet. Vi er 3, der er på tur, og... Hov. Det ser spændende ud her. Hvor går den til den op med? Jeg tror, de er ved at reparere det. Hov, nu siger de noget. Skal vi løse? Skal vi ikke gå herhen af? Fordi jeg har været derhen af, hvor det er, at jeg gik. Okay. Goodbye, folkens.